Der var en gang, hvor storke leverede babyer. Det var ikke altid lige nemt. Men uanset hvor hårdt eller umuligt eller vanskeligt eller barskt eller voldsomt det måtte være, overvandt vi alle forhindringer. Jeg kan heldigvis sige, at alt det nu er fortid. I dag leverer storke nemlig pakker for cornerstore.com. Vores nye telefoner leverer til tiden. Tulle forældreløs. Tulle er helt fint, forældreløs kommer ked af det. Der er én sidste baby, der skal leveres. Her er en familie, der aldrig fik den baby, de bad om. Hvis den her baby finder sin familie, kan jeg måske også finde min. Okay, vi gør det! Lad mig vise dig, hvordan man flyver. Hallo? Jeg er en fugl. Jeg er ret sikker på, jeg godt ved, hvordan... Jeg tog fejl! Jeg tog bare så meget fejl! Ej, blev der bot? Jep, jeg havde et lille uheld, da vi styrtede. Til efteråret. Den baby er farlig! Ulve, skønt! En fugls værste fjende. Glas! Fugle kan ikke se glas! Til venstre! Til højre! Et gigantisk eventyr. Babypodder. Om venskab. Jeg byggede flyet for at finde mine forældre. Du finder din familie. Og familie. Bare rolig, min skat. Det skal nok gå alt sammen. Vi styrer dig nu! Afsted! Ulveflok, lav en undervandsbåd. Hvad sker der lige der? Undervandsbåd. Bing, bing. Hvad? Jeg har aldrig set et dyreprogram om det der. Storkene. Nej. Det smager blomster. Okay, flyt dig. Er du forelsket? Jeg er forelsket. Er du forelsket? Jeg er også forelsket. Det er os. Kommer snart.